Grønt, rød. Det er godt. Åh, nej! Ah! Hvad sker der? Ah! Nej. Vi har en intro. Ja, vi spiller Half Dead, og det gælder om ikke at dø. Hvad hedder den? Hvad siger du? Nej, Half Dead, ja. Jo. Half Dead. Hvorfor er vi alle sammen piger? Nej, du skal ikke gå den der. Der er tre fælder derinde. Hvordan kan du sige, der er tre fælder? Der er tre ind i dem alle sammen, der er rødt over det hele. Den her er rød hernede. De er alle sammen rød. De andre. Ja, herfra, men på den anden side, kan du se det, der er nogle gange, der er grønne. Det betyder, der er én fælde i rummet ved siden af. Det betyder altså også, at der er en fælde. Du skal da ikke slå os ihjel. Skal jeg se? Det går vi ind! Hvad er det for noget? Hvordan åbner jeg den her? Jeg går videre til næste rum, dreng. Det kan I godt glemme der. Ses. Ja, jeg går herind også. Er vi døde nu, eller nej, hvad er det der? Det her. Videre. Hvad sker der? Der kommer stort. Drej rundt. Hvad der sker? Drej rundt. Drej nu rundt. Kom nu. Jamen, der er en nyt monster mere. Jeg gør det der. Nej, hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Hallo? Jeg har ikke bestilt død med monster. Om døren hen. Om døren hen. Okay. Sådan der. Hvordan kommer vi videre herfra? Kom nu. Der kan prøv at se Værsinger, han er allerede gået ind i et nyt rum. Hvor monster? Ja, hvordan kommer vi videre herfra? Kom ind. Og hvordan åbner man et rum overhovedet? El, kom herop, vi går ind til... Trykker man E? Det kunne du godt have sagt. Ja, det tror jeg. Jeg vidste ikke, jeg ved ikke noget. Oh, så er vi sikkert... Nej, der er en fælde herinde. Ja, den er ikke aktiveret. Der er tre fælder derinde, Værsinger. Den er ikke aktiveret. Jeg forstår ikke, hvordan I kan se, hvor mange fælder der er. Der er tre fælder derinde. Jamen, så lad os prøve at tjekke det her rum herhenne. Ikke aktiveret. Hvordan aktiverer vi den? Det tror jeg ikke, du skal bekymre dig så meget om. Der er også et minimap oppe i den i venstre. Har du set det? Ja. Hvordan fælder... Hvad er der fælder herinde, eller hvad? Hvad er det? Okay, der var is der. Hvad så på? Ja. Jeg var også derinde. Så kom ind. Altså, du skal ikke stå der og bare kigge på, mens vi er ved at dø. Hvordan åbner den der? Tryk I. I kan også sprinte. Hvis du ikke kan åbne, så er det fordi, du ikke har nok point. Så er der for bagud. Hvordan skubber man til alien? Hvordan skubber man ham ind i et eller andet? Alle fire. Åh, ja. Vi har været den. Har vi det? Nej. Nej. Hallo. Vi ses, vi herind. Hallo, jeg går herind. Der er godt herind, har jeg hørt. Hvor lang tid går han så rundt her? Jeg ved ikke, jeg er ude nu. Sådan der. Det ved jeg ikke. Jeg er ligeglad, jeg skal væk fra ham. Og der er en blender herinde. Okay, super. Jeg går den anden vej. Hallo. Jeg har ikke også styr på noget, som helst er det. Vi skal finde rummet. Nej, hvad er det? Og der er is derinde. Jamen, det er jeg lige haktigt. Hvad sker der her? Nej, hvad skete der? Hvordan kunne jeg dø? Jeg var ikke i nærheden af det. Du blev suget ned i blenderen. Jeg var ikke i nærheden af den blender. Hallo. Du er så dårlig, Al. Jamen, den suger. Det er jo en turbine, ikke? Det er lige meget. Jeg var ikke i nærheden af den. Den suger jo, Al. Nej. Hvad tænker jeg? Nej, ikke det igen. Nej, det er gas. Det er gas. Det er giftig gas. Nej, det er simpelthen for dårligt, det her dreng. Luk mig ud. Åbn døren. Åbn døren, kom, Kien. Okay, åbn døren. Men vi er jo imod hinanden. Nej. Nej. Hvad, kan jeg så godt gå derind nu, da? Jeg mistede min sko. Det ved jeg ikke. Jo, det kan du måske godt, tror jeg. Hvad er det noget med, man kan... Prøv det så. Hvad laver du nu? Du kan smide dine sko derind, ikke? Jo, ja, det er rigtigt. Hvordan gør det? Så kan man aktivere fælder og sådan noget, fordi de er the motion sensor. Hvordan gør du det, ja? Controls. Jeg tror, det var G. G for drop shoe. Nå, ja, G, der er throw der. Fedt nok, hvad betyder det? Prøv at se op i minimappen. Nu har jeg et V for det her rum her. Hvad betyder det? Det er V-man. Det er clear. Det er okay. Ja, det er du sikker? Ja, det er jeg ret sikker på. Ja, det vil give god mening, vil det ikke? Hvor sikker er jeg? Jamen, sådan rimelig på sikker. Sådan 80. Hey, buddy! Han er din ven. Ham der. Ham kan du købe ting hos. Nej, det skal du ikke regne med. Pas på, han nakker dig sikkert. Han er en tos. Kan jeg sin sko på? Ja, jeg vil give ham din sko. Jeg har fået et V. Jeg har fået et V nu for det her rum her. Ja, okay, så kan jeg godt købe ting hos ham. Kast en sko på ham. Ja, han virker fredelig nok, ham. Nå, det er bare en anden deltager. Han går rundt og taler med sig selv. Ja, det gør han. Kom, Bassemand, vi finder ud sammen. Dig og mig, vi har den. Ja, det er Bassemand. Han hedder Bassemand nu. Udgangen er her. Ej, det der er ikke udgang. Ja, det var flot, ja. Så er det. Det er sådan, man spiller. Så har vi cracket. Så kan vi alle sammen stå og nyde, hvordan Værsing er døde sidst. Ja. Hvordan er det, man stemmer folk ud? Kan man ikke? Hvad? Kan man det? Jeg ved ikke, jeg synes, når nogen bliver lidt for flabet, så burde man måske lige sige tak for den her gang. Eller... Hey, buddy. Se, han har ikke nogen sko på.
Kan jeg få mine sko tilbage, eller hvad sker der? Ej, du har kastet dine sko, så kan du ikke få dine sko igen. Hallo? Hvornår er den færdig, den her fælde, mand? Den er, den er rød. Prøv at kigge på minimappen. Den der kan du, der kan du ikke komme ind. Ellers, så skal jeg kommer ikke der nu. Det findes, at du løber hurtigt. Løb hurtigt hen i det. Nu har jeg jo ikke mit sko mere. Jamen, du har en sko mere. Brug den anden. Der er en til, der er tosset. Han har heller ikke nogen sko. Jeg vil passe lidt på ham der. Jeg vil altså også passe på ham. Jeg er helt tryg ved ham. Okay, udgangen er her. Det er du sikker på? Jeg vinder. Nej, jeg er jo. Jeg vil løbe derhen med det samme. Kast en sko. Jeg har ikke flere sko, jo. Jeg har en solsko. Ej, det var ikke snøvsen. Det var godt. Du, ikke du har ikke kun et ben. Hvad ved jeg? Jeg kan ikke se. Se, nu har jeg ikke noget. Giv mig noget sko der. Altså, kom Kim. Du skal bare gå ind. Der sker ikke noget. Alt er okay her. Ja. Det her rum er din ven. Alt er ikke okay. Jeg har ikke fået den der all clear. Ej, så skal du gå ind i midten. Ja, midten, ja. Det har jeg lige været. Jamen, du skal stå helt derinde. Helt ind i midten. Du skal helt ind og stå. Prøv at se. Det er et sort hul! Det er et sort hul! Den siger den. Åben! Det er et sort hul! Det er sur der! Nej, du blev... Ej! Du blev sur! Ej, hvor er det pinligt at dø til et sort hul. Nej. Det var så tæt på! Hvordan kan jeg kun få et point? Hvordan kommer jeg på andenpladsen? Jeg tror, at man får point alt efter... Hvem man først kommer ind i rummet? Jamen, jeg var der først ind i alle rum, altså. Et point, ja. Hallo. Du døde efter to minutter. Nå, jeg er nummer et, det er derfor et point. Sådan der, så er den klar. Hvad sker der? Help each other. Okay, så hvis vi hjælper hinanden, så kan vi klare den sammen, eller? Ja. Two shoes are better than one. Ja, lad os gøre det. Mm-hmm. Så, hvor starter vi? Vi skal... L, den her. Du får lov til at vælge, for du er nummer et. Skrald, ja. Ja. Ja, jeg er nummer et, ja, det er rigtigt. Så, kast din sko. Ja, den kan du ikke lige hjælpe. Så mangler du en sko nu, vel? Ja, det er ikke så godt. Der kan vi så ikke gå ind nu. Men kan vi ikke være der alligevel, eller? Nej, det tror jeg ikke, for din sugede el sidste gang. Det er, okay, det, så han, se mig. Var meget ked af. Ja, den er så heller ikke så god, den der. Sko igen. vi har styr på den nu. Skal du ikke have din sko? Der kan vi så heller ikke. Så er der kun den her over, eller hvad? Prøv at se, den her er rød. Mens den her, den er gul. Jeg tror, at ved den gule, der kan vi godt undgå fælden, mens vi røde, der er det hele rum. Altså, den her, den burde jo være okay, den her ind, ikke? Ja, hvad er Mimant, eller en eller anden? Ja, det er super her. Nej, det er en skide god, den der. Den kan vi lige. Hå? Jeg går lige ind her i midten, så sker ikke noget, mand. Fik jeg? Nej! Der var kraftet med en fælde, mand. Nej, jeg så det ikke. Der er lukket, og så kommer jeg tilbage. Og så... Jeg går lige her, det sker der ikke noget med. Men kan vi samle skoene? Jeg har taget Elgen-skoene. Vi kan bruge en. Man kan godt. Der står E to pick up, men det virker ikke. Nej. Du har to sko. Hej. Se, nu har jeg to sko igen. Seriøst, det. Super. Så får I bare lige number one til lige at gå ind og klare os gerne for jer. Pas på med det. Du er mega dårlig, El. Den der, det der, det er en flammekaster. Det er en flammekaster. Jeg tager heller ikke ind der. Vi tager den her dør, hver sikker. Hvis du lige henter din sko igen. Jeg skal lige have min sko, ikke? Den stopper der vel på et tidspunkt, gør den, ikke? Jo, det kan jeg godt. Jeg kan godt nå det. Jeg nåede det. Sådan, mand. Ja, det var flot, okay. Det er et stort hul. Der skal jeg ikke. Du blev ramt. Du har ikke noget hår. Hvad? Vi skal... Hva? vi skal udenom den her ting her. Så vi skal hele vejen rundt. Sådan her. Ja. Er der noget, vi har styr på, så er det der. Er du med, Vimen? Du er med. Skal jeg skubbe ham ind i flammerne? Ja, man godt lige. Okay. Man kan ikke skubbe. Vi er på samme hold. Okay. Ellers har vi ikke nok sko. Til at komme igennem det hele. Okay. Du er ikke nok sko. Åh, ja. Det er det vigtigste. Okay, jeg løber. Åbne døren. Ja, der kan ikke være noget dårligt derinde, jo. Der er en fyr derinde. Så det betyder, at det her rum må da vel være sikkert? Ja. Alt sikkert herinde. Det er ikke god nok, der kan ikke klæder nu. Vi er nødt til at gå ind i den her. Jeg har kun én sko, altså. Hallo, Tosse. Okay, hvad sker der der? Har du smidt en sko ind? Nej, men... Hvor blev din sko af? Den har jeg brugt før. Ej, nej. Hvorfor har du kun én sko? Fordi jeg brugte den før. Den ligger inde i det rum med den røde. Nå, okay. Der kommer vi igen. Der er clear, dreng. Så er det en mere. Der er clear. Woo! Der er bare clear. Så. Jeg tager den her. Okay, du vælger den. Vi tjekker en hver. Jamen, prøv at se. Kast. Jeg vil løbe derinde, hvis jeg var jer.
skal bare midten derinde. Hvis den, der først rammer midten, får det, ved jeg ikke. De vinder spillet, de vinder. Jeg åbner en dør, så vi kan komme ud, hvis det er. Der er clear. Okay. Rummet er clear. Okay, slap af. Det er fint, den. Ja, der er slet ikke noget farligt derinde. Gå lige ind på midten. Jeg troede, jeg kunne tage din sko. Den er ok. Den er også clear. Det ved jeg ikke, om du Men kan. Vi skal tjekke dem alle sammen. Vi skal også tjekke den her. Det kan være, der er en udgang her. Okay. Jeg kaster lige sko ind her, så. Så kaster jeg min sidste sko ind her. Ja, der er rimelig sikkert derinde. Der går du bare ind. Intet problem. Den er også clear. Det er også clear. Hvad sker der, altså? Den her er også clear. Hvis der er noget, vi har, så er det styr på det, eller? Hvad var det? Lige, mand. Jeg er sikker på, at den klarer I ikke, den der dreng. Det gør I ikke. Kom så. Man kan ikke klare en to, mand. Alt er fint herinde. Den er clear. Yes. Ej, hvad sker der? Vi vinder. Vi vinder det her spil, eller? Altså, hvad er taget easy mode, eller hvad? Okay, men det er så heller ikke her, vel? For selvom man kan ikke komme videre herfra. Der var clear her, tror jeg. Ja, der er clear. Lad os tage den, mand. Ja. Kom nu, åbne døren. Jeg prøver. Nej. Det er nogle langsomme døre. Nej. We got this. Eller er det sjovt at være med lige nu, Al? Ja, det er rigtig godt at se, sådan, hvordan man ikke skal spille spillet. Det er rigtig godt lige til min næste runde der. Vi har ikke fået nogen fælder i mega lang tid. Nej, det er jo det. Det er også ok her. Ja, det er nemt det her. Jeg tjekker den her. Der er slet ikke nogen steder, man kan dø, eller hvad? Åh, undskyld. Jeg tjekker nedad. Så er der laser. Ripsko. Ripsko. Ja. Det kunne jeg egentlig godt have undret. Nu er jeg kun én sko tilbage. Der er en fælde herinde. Er ikke sådan, jeg får laseren i hovedet? Nej, der er ikke nogen fælde herinde. Er der ikke nogen? Men jeg forstår ikke med de der... Hvis man kigger på den grønne her, så jeg forstår, så betyder det, at der er en fælde herinde, men det gør det måske ikke. Ej, det... Jeg forstår det ikke. Det ved jeg sgu ikke. Jeg forstår det heller ikke. Okay, hvornår finder du den udgang? Der er jo ikke nogen udgang. Stryge. Det er det sjove. Der er en udgang. Vi skal vel bare udrydde alle rummene, skal vi ikke? Ej, nu er begge to gasset sko. Det er en god, den der. Så må den være ok. Er du kompis? Skal du ikke have sko nu? Ja, okay, den er ok. Jeg har sko. Du er klædt. Du har ikke taget skoen. What? Sådan, jeg har min sko nu. Okay. Okay. Nej! Lad os ikke, kom! Lad os ikke, jeg åbner døren. Åben, please. Jeg prøver. Sådan, den åbner nu. Og det er bare lidt strøm. Det kan du sagtens gøre. Jeg mistede min sko. Vi skal lige gemme den, V-Man. Okay. Sådan der. Det kan sagtens klare det der. Det er intet problem. V-Man? Ja, vi har én sko tilbage. Jeg fandt min sko. Den lå hen i hjørnet. Jeg føler mig meget alene. Jeg er lige bag dig. Nå, okay. Føler mig meget okay, alene. Okay, åbn døren. Åbn døren. Jeg åbner nu. Bare løb ind. Der er helt klart sikkert derinde. Nej. Der, det er der ikke. Åh, det er udgang, den der. Ja, det er udgang! Oh, ja. Det er udgang! Ej, jeg troede, det var en fælde, og det var stadig. jeg splattede stadig ud. Kom, Kinas found the exit, men det var, fordi jeg var først. Nej, dreng. What? Dreng. Jeg troede, jeg var forrest. Prøv lige at se, nu er Værsinger på 9. pladsen, og Kom Kine på 8. pladsen. Alien er stadig på 1. pladsen. Altså, det giver ingen mening, det der. Det er sgu et godt spil, det her, vil jeg sige. Hvem er det, der står og danser lige nu? Hov, nu. Det var altså Kom Kine, der står og danser lige nu. Så hvis der er noget, der er styr på, så er det det her spil. Tænkte jeg har fundet udgangen meget, meget tidligere, var El? Ja, skal vi prøve? Okay, El, nu prøver vi at vise dig, hvordan man gør. Nu åbner vi den her, for eksempel. Ja. Åbner døren. Ikke noget med at leve ind, vel? Så kaster jeg lige en sko derind der. Sådan. Det. Alt sikkert, El. Så kan du bare gå derind, El. Bada bing, bada bing. Den er faktisk sikker, den her. Hey, min sko! Jamen, så må du da lige gå ind og hente den, altså. Det er jo dig, der skal vise, hvad man spiller jo, ikke, altså. Jeg forstår ikke, hvad de der farver betyder. Det der er gul derinde. Jeg ved heller ikke, hvad tallene betyder. Hvad for nogle tal? Bogstaver tal. CO5? Men det samme, der... Jeg tror, det er bare... COS? Det er bare ligesom, når vi spiller Sankt Slagskib. Der var lukket, ja. Der står han! Kameraet er sindssygt. Jeg kan sgu ikke bare komme og lave krabben på den måde. Det er friendly. Det er sgu da helt ærligt. Vi har ikke tjekket rummet. Hvad er nu det der? Jeg var lige ved at gå ind i den. Hvad laver du herinde? Jeg skulle lige til at sige, vi har ikke tjekket rummet. Man kan sgu da ikke gå og lave krabben sådan et sted. Prøv at gå i skovskiderstilling og lede efter svampe. Ej, pas på, væk! El, prøv lige at komme herover. Nej, jeg har set den der. Jeg nåede lige akkurat at se den. Drenge, jeg har min sko derinde. Det er min også derinde. Ej, så er der ham tjekken, der er begge sko på. Det er clear nu. Rummet er clear.
Det er indgangen, der ikke var clear. Jeg går i gang igen. Der står to skruer der, drenge. Nej, alt er fint. Alt er fint. Okay, jeg bare ikke skruer. Alt er fint. Så åbner bare den der. Det er fint nok. Det er jo sagtens. Intet problem. El, prøv lige at kaste de skruer derinde. El, det er din tur til... Ja. Se sko. Se sko. Ej, det er ikke godt, det der. Hey, der, der er mega mange pike derinde nu. Ja. Den tror jeg ikke, vi kan gå ind i, den der. Vi kan knække en af jer. Så skal vi jo tilbage, hvor vi kom fra nu. Ja, det er vi da nødt til. Eller dit stakke sko. Ja, ribsko. Og krabbemanden. Din stakkel eller sko. Karsten er... Krabbe, det er han. Karsten. Krab. Krab. Jeg smider sko den. Ja, gør det. Ej. Hallo? Ja. Hey, okay, det er okay. Nej, jeg kan ikke komme i... Ej. Ej, værsinger. Det jeg finder altså... Altså, vi er imod hinanden. Det ved jeg godt. Prøv lige at se, nu står han derinde igen. Okay, altså hvis vi er imod hinanden før, så... der må vi jo... Sådan. Clear? Nej, jeg vil have haft den sko. Får ikke nogen sko. Jo, jo. Jeg vil ønske, at jeg styrer på det der med de der farver der, fordi... Okay, se sko. Ej, der tror jeg lige, den sko, den døde der, var. What? What? Hvad er det, okay, udgang er der? Herovre? Udgang er herovre? Ja, det tror jeg ikke på. Kom, Kina har fået sig en kæreste. Nej, det lyder som om, at I har en god ven derinde. Jeg vil gerne have mit... Han har taget mit sko! Bare en bag jer, hvis det er. I kan bare komme herind. Jeg har sikret rum herovre. Han har taget mit sko! Så går du ind og ind. Ja, ja, det er dig, der mand. Han har taget den på. Pas lige på den der frysestråle der. Ja. Okay, nu har jeg 0 sko tilbage. Hvordan kan det her rum være sikkert, og så er der en frysestråle? Det må jeg hellere følge med, ja. Nogle hard nipples. Jeg har 0 sko tilbage, det du. Ja, det er ikke så godt, vil jeg sige. Hvad er du herinde? Er du herinde? Alt er fint her. Sko, gratis sko. Nej. Og jeg kan ikke tage den. Du skal ikke bare løbe ind i rummet. Det er dødsensfarligt. Kan jeg sagtens. Jeg har klæder det nu. Jeg har klæder det. Det er godt. Okay. Altså ikke noget problem. Ja, okay, jeg tror, at grønt betyder, at der er et af de omkringliggende rum, som har en fælde. Så er det ligesom minestryger på den måde. Der mistede ja, Elien lige en sko der. Og det var den der. Det var heldigt. Jeg overvejede bare at løbe. Nej! Nej! Jeg nåede lige. Jeg kunne godt se det grønne. Og så... Jeg gættede det igen. What? Jeg har løst skoden. Nej, han løb bare ind. Han løb bare ind. Jeg har løst skoden igen. Nej, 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 nej. Prøv at se. Nu faldt jeg til andenpladsen, jo. Jeg har løst skoden igen. Jeg løst skoden. Lav du lige... Ja. Alt talt, kom Kine, det er den grimmeste dans, jeg nogensinde har set. Men, okay, men, nu, men nu har vi løst, nu har jeg løst skåden, ikke også? Ja. Så det blå, eller lyseblå... Blå betyder, at alle rum ved siden af er clear. Grønt betyder et rum ved siden af, han falder. Purple betyder to. Og er der en, der er rød også? Det betyder tre. Så det vil sige, der er helt sikkert en fælde herinde. Så jamen, der er ingen grund til at gå derind, faktisk. Nej, der er ingen grund til at gå derind, så overhovedet. Nå, okay. Så den grøn, så, den her. Så den her. Der er en fyr derinde. Du sagde blå, bare. Der er ingen fælde herinde. Vælspil. Vælspil. Ingen fælde herinde. Vælspil. Nej, den er clear. Men okay. Her er der en fælde. Det vil sige, der er fedt. Der er fedt chance her. Okay. Okay. Hvad med gul? Hvad betyder det? Det betyder, at der er to. Og der er kun to udgange. Det vil sige, okay, der er ribsko. Så kan vi gå den her vej. Aha. Så der er ikke nogen fælde herinde. Kan du se det? Ja, der er og her der er to. Og vi ved, se, det der over en fælde. Vi ved, denne her en fælde. Det vil sige, der er fedt. Det lød ikke godt, ja. Det der. Han bliver derinde. Hvad sker der derinde? Er noget herinde? Den var clear, den derinde. Den var clear, den derinde. Okay. Så begge kæreste? De to fælder. Så må vi aktivere dem jo. Okay, den kan vi så ikke komme ind igennem. Og jeg har to sko, jeg kan ikke tage dine sko. Prøv at se, dreng, det er slim. Den her er clear. Den her er clear. Jeg har gættet noget. Den her er clear. Jamen, det er cool. I kan også spille? Yes, men der er to herinde, der... Det vil sige, begge... To rum, nej, der er okay, der er 50-50 her. Der er 50-50. Så jeg gætter på den her. Ej, dørene lukker lige ind, jeg når igennem. Se, kom, Kine, den er flot, den dør der. Du er flot. Du er en flot dør. Ja, det er mange, der har sagt. Var der noget herinde? Den er fint. Her. Den er clear. Jeg finder udgangen nu. I er så færdige. Jamen, det er jo... Vi skal efter ham, vi stemmer ham ud. Jeg vinder det her spil, det er helt vildt. Ja, god med dig, du. I følger bare efter. Ja.
Der er flere derinde, I kan bare løbe ind. Aha. Der er også flere herinde. Men det her rum er der en fælde i. Ja, det må der være så. Den skal vi aktivere. Jeg har aktiveret en fælde inde i et rum. Nu bruger vi begge sko. Jeg troede, jeg skulle bruge mine sko. Tilbage. Hvad sker der? Okay. Overlevede jeg den her? Eller døde? Jeg er død. Nej! Seriøst, det er et dårligt spil, der. Hvad er fælden herinde? Hvad? Skal vi hjem her? Den er væk nu, i hvert fald. Åh, sprang i luften! Hey, jeg fik en sko. Hvorfor er du hård nu? Hey, der er en sko mere herover. Ja, jeg mangler min sko. Jeg har to sko. Nej! Okay, der er 50-50 her. Ej, hvor han gav mig et chok om der. Hvorfor skal han løbe sådan der? Jeg ved det ikke. Ej, okay, også her. Den er ikke god, den der komgi. Den er ikke god. Nope. Nej! Ah, jeg har fundet den. Jeg vidste ikke engang, jeg bare åbnede døren, og så løb jeg ned. Nej. Det er rent held. Ja, det var rent held. Det var rent held. Godt spil, du har flotte 2 point. Ja, jeg er rigtig god til det her spil, det er mange, siger. Du har 2 point. Jeg har 9 point, og Vimand har 7 point. Ja, jeg har stadig ikke forstået spillet. Det er rigtig godt. Har du ikke forstået det nu? Det gælder om at finde den grønne plade. Ja. Det har bare ikke fundet den endnu. Altså. Ja. Bare så nu er vi i det grønne rum. Nej, hvad? Der er 50-50% chance for dig, at de her to rum, der er en fælde. Hallo, du har sådan My Little Pony hoved på. L. What? Hvad tager den der? Hos mig har du My Little Pony hoved. Du er en kvinde nu. Crap. Ja, det har jeg altid været. Nå. Okay, fair nok. Ej, okay. Hej, Hel. Goddag. Var det sikkert det rum der? Ja. Så det andet rum, der er en fælde. Jo, det er det. Der er helt sikkert en fælde i en af de her to. Jeg tror det. Jeg har ikke helt forstået, hvad farverne gør endnu. Hvilke farver, der betyder hvad og sådan noget. Den siger det på et tidspunkt en loading screen, men problemet er bare, når man har en hurtig computer. Dem skal I ikke. De eksploderer. Der sprang han i luften. Der skal I heller ikke lige gå ind. Imens så er de væk nu. Lad os prøve, drenge. Skal vi igennem ham der eksplosionsgulden? Ja, okay. Og det er meget godt, fordi han giver lige et par sko, ham der. Det er og den er rigtig skidt, den her. Og den er ikke så god. Der er et af de her tilstødende rum, der er en fælde. Der er formentlig ikke nogen. Der er fælde i det her tilstødende rum herinde. Så der er ikke fælde ind i det her rum. Bare kom herind. Jeg tager den her. Hvad med den lille? Hvad var teorien bag den? Der skal du ikke gå ind. Der kan du ikke komme ind. Jamen, jeg vil bare lige sikre mig, at jeg stadig ikke kunne komme derind. Nej! Der er sikkert fælder i dem alle sammen her. Der var jeg heldig. Den tager vi ikke. Vi tager den her. Den her bliver god. Hvis alle sammen er grønne derinde, er der så ikke nogen fælder, eller hvad? Den der vej. Alle sammen er grønne herinde. Så er der kun én. Så er der kun én. En af de andre, okay. Jeg fik lige sådan en, you have found 15 traps. Hvad? Yeah. Nej, han springer i luften! Skal jeg have fundet fælden herinde? Og så tag en sko, hvis du har brug for den. Sådan der. Ja, jeg er kommet lige. Jeg ved ikke, om der var noget derinde. Okay, så fælden var inde i det rum der, El. Det var heldigt. Og der kunne kun være en. Er du okay, Komkin? Ja, det var sindssygt heldigt. Den sagde, jeg havde fundet en fælde, men jeg kunne ikke finde fælden, så jeg var stående. Og så kom der pigge op gennem det hele. Okay. Det øjeblik. Den der kan vi ikke komme ind. Så der kunne være to fælder der. Den gule, så der kan vi ikke komme nogen af de vejen der. Så skal vi den her vej. Fedt, mand. Og så, derover er jeg. Der burde være sikkert herinde. Jeg tager chancen. Det var en god chance, den der. Jeg har mistet lidt på sko nu. Jeg glemte, der var en sko, man kunne sætte her. Så. Okay. Den her over, der må være noget guf herinde. Bare åbne videre til næste. Crap, jeg har ikke nogen sko. Den burde være sikker, fordi det andet rum var en fælde. Okay. Fint. Der er to fælder her. Det vil sige, det her, der er fælder i dem begge to. Så vi skal lige aktivere den her. Nej. Der kan vi ikke gå ind overhovedet, så vi bliver nødt til at gå igennem strøm. Okay, så vi skal dreje rundt med den her, Hallo, åben nu. Kom, Kina, er der at vinde. Nej, jeg har ikke flere sko tilbage. Jamen, det er det. Vi kunne jo også bare lave game mode, hvor alle kan vinde. Jeg vinder hver gang. Jo. Alle kan vinde. Hvad sker der? Game mode, hvor alle kan vinde. Vi skal hen i...
Skal vi herover? Skal vi ikke? Herover, ja. Der er en fælde inde i det her rum. Yep. Okay, okay. Så skal vi igen. Hey, tag lige din sko, El. Tag lige din sko. Kan jeg tage den? Sådan der. Det var kun min, der blev fanget derinde. Fedt, nå. Jeg vil ud! Okay. Er du okay? Spørgte. Et spøgelse. Okay, tag på spøgelsesko. Så hvad? Går vi så den her dør herovre, vi må ind i? Ja, ja. Vi skal, lige snart vi kan... Well, sådan her. Okay. Oh, flammekaster. Sådan der. Desværre, så er vi nødt til at gå hen til de rum, hvor Kumkin har været. Kumkin, han snyder helt vildt meget. Giv mig udgang nu. Udgang! Nej! Nej! Jeg gættede bare. Jeg løb bare hen til den. Det var også det sidste rum, der var tilbage. Satan, mand. Kom, Kane. Det var det sidste rum, der ikke var blevet undersøgt. Hvorfor er V-Man nummer 1? Jeg er nummer 8. Det er pointet, der tæller der. Men du har jo flest point. Jeg har flest point, så kom Kane og vundet. Du var Kane nummer 2, jo. Jeg ved ikke, men har vi ikke en episode nu, eller? Jo. Tillykke med sejren, Kumkin. Og det flotte røde hår, du har, det er. Det var godt spillet, Kumkin. Ja, godt spillet. Okay. Tillykke med. Som afslutning, så skal vi løbe den her vej. Vi må ikke stoppe. Det gælder om at dø først. Det gælder om at dø først. Nej, det gælder om at vinde. Vi må ikke stoppe. Don't stop. Believe it. Og det skal man godt. Jeg løber ovenpå, ja. Løb. Kom, jeg løber oven på en eller anden, jeg ved ikke hvem. Jeg ved ikke, hvad er det, hvad er det, der aktiverer? Hvad er det, der aktiverer? Okay. Jeg ved det ikke. Vi kan ikke komme den vej. Okay. Vi kan ikke komme den vej. Åh, det bomber. Løb. Jeg løber bare den her vej. Den eksploderer. Åh nej. Hvad sker der? Løb! Det er jo vildt, det her. Nej, okay, nej. Vi er døde. Rip. Jeg kaster min sko ned i og ødelægger den. Nej. Det virkede ikke. Alright. Det her, det var half dead. Hver ting har forberedt en autograf. Jeg bliver skudt nu med gas. Jeg er helt dead. Nej. Hver ting har du forberedt en rap, har du ikke? Jo, en outro rap. Ej, hvad er det for noget, mand? Jeg blev slået hjælp alle sammen. Tak, fordi I så med på half dead. Det var rigtig fedt at se, at I godt kunne lide denne video. Så gå ind og se en mere eller to. For Kumkin, Værsinger og Alien. Den Mandico. Se tre for den Mandico. Nøjes med to for de andre. Tak fordi I ser med jer sammen. Hej hej.